alle deltagerne. Værsgo til første deltager, Asger Gosvig, Fiat 800. Valmet 705. Og den her Valmet, den plejer ellers at gå ganske fortrinligt. Så lad os se, om det er sådan, Hans han har fået det trimmet til toppen her i dag. Det er hans første forsøg i hvert fald. Anden sidste deltager på første træk. Dem, der bare er blevet skruet simpelthen til de sidste i alt, hvad der kan skrues i. Lad os se, om Alex Jensen han kan levere hele varen. Fiat 110, 90. Thank you.
Og han får den til at mærke ret. Lidt af en klasse, det er nemlig en farmklasse 0, max 3600 kilo, max motorvolume 6 liter, og det er, når de leverer de her 3200 omregninger, og ellers så hedder det 7 liter, og så er det kun 2700 omregninger. Første deltager, Roadrunner, Lambert Hulsmann. Er vi klar med, det er den sidste deltager i farmklasse 0, vi sender afsted. Det er Mik, vi går klar med. Røftes lidt mere ud af fjerden, hvis han skal med til pull-offen i standard klasse 0.
kommer altså 4 meter 95 cm ud til de 100 meter, så skal vi se, om vi kan få ham slæfte sidste stykke med. 95-05 på første træk. På de første træk. De er sgu hurtigt på tangenterne med i dag. De er allerede klar til at sende pull-off med sted. Den første pull-off-runde, der bliver smidt afsted, er standardklasse 0. Det er pedalerne 1, 2 og 3, vi dyster om. Asger Gosvig, Jan 800, første deltager. Du kan godt se med kronerne derude samlet. Sidste deltager i pull-offen i standardklasse 0. Hedder Pitz. Deutz 70-06. Deltager i standardklasse 1 i pull-offen Fiat 110, Alex Jensen. Perfekt slædegearing, vi
Ejner Sjælland. Janne Tusind og Lille Kylling, deltager nummer 2 i Bulloffen. Heinepitz sidder i hans Deutz 4-06. Her i standardkasse 1, det er John Deere 3040, Martin Pedersen. Og han kan se, hvor det ternede flag det står. Det står ude på 89 meter og 10 cm på den her første plads, som i øjeblikket ligger ved Ejner Sjælland. Brummer det igen derude på banen, og det gør det til den næste deltager, vi sender afsted. Det er bilklassen, der bliver smidt afsted herude. Så sender vi et stykke Chevy afsted på banen. Martin Pedersen. Jo, han får sgu hentet helt nede fra bunden af alligevel. Tak, og vi har en enkelt deltager, der skal ind og have andet forsøg i morgen.
ikke I med, har de rent stærkt pedal i vandet. Ja, jeg kan godt forstå, at de lige hopper ud af maskineriet og kigger ned under den, fordi sidste gang, hvor de kørte slæb med den her kære bil, hvad vil sidst, at jeg så den, ja, der hang kadangen og dingel dernede under og tæsken løs, dengang den skulle forlade pladsen. Det kan godt ske, at den har fået lidt børnesygdom igen dernede, den gamle patrol. Ja, det ser ud til, at vi skal have noget bugseringstraktor eller bugseringsbil ind til at hjælpe dem på banen. De kan i hvert fald gøre klar til at få smidt strikken lige foran, så det kan godt ske lige trille om i ryttergården og så få aflivet den gamle patrol. Det er altså de her kære biler, vi kigger stadigvæk lidt på, og der har vi jo en, der skal ind og så prøve andet forsøg. Chevy, mange det lige kom ud på de 100 meter. Så sender vi den første afsted i Bullorfen. Det er Dots, vi smider ned af banen. Og det er Oles, den der håndterer den. Så er det et stykke Ford, vi sender afsted på banen. Et stykke Ford F-350 i Bent Rigsom. Og dermed så siger vores kære slædeteam, ja, så er der styr på det hele hernede fra slæden af. Vi er klar til at sætte første deltager afsted. Værsgo til Morten Knudsen, Fiat 130-90. Yeah.
sidste deltager i klasse 3, ham sender vi lige afsted på hans første træk, Johannes Leo Holland, TS 900. Det er Morten Knudsen, der ikke lige fik fjatten til at mærke ret, med 33,20 meter på det første træk. Her er andet forsøg. Hans træk, og han hører til i standard klasse 3. Mine damer og herrer, Morten Knudsen, og det er standard klasse 2, det sidste pull-off-track, der skal sendes afsted. Vi har lige over i klapper. Morgen, du, mine damer.
Vi er klar med spølsen, mine damer og herrer. Martin Søgaard. Svært at nå ud på de 101 meter og 40 centimeter, hvor Martin Pedersen han parkerede fjerden ude, som man har forløbet i første plads, men jeg tror jeg næsten godt, jeg tør at sige, at den ligger helt i hus. Med det grønne flag. Case Evo MX 170. Jakob. Næste deltager. Vi lidt rundt her i programmet. Det er en fra klasse 6, vi har flyttet her op i klasse 5. Jeppe Hyggebjerg, vi har sendt os alle i Hansen i Holland til 70. Face MX 200 på et andet forsøg.
Mikkel, han har en hel del problemer med casen derude på banen. Mangler altså 24 meter og 60 centimeter. Som sagt, 75,40 på det første træk. Taxi Case IH MX 170. Danmark klasse 6 og smider første deltager af stedet. Jørgen 79-30. Ja, Peter Nedergaard. Den første deltager i klasse 6.
70, 20, det er Kenneth Møller. Linjen er jo lagt, vi har to, der er direkte videre til pull-offen. Tænder vi op problemerne, det er klar til pull off her i klasse 6, og det er Bjørn Deer, vi sender afsted som første deltager. Peter Nero er den første, og han skal være 79-30. Klar til at sende en stor klasse afsted op til 14.000 kilo, mine damer og herrer. Mads! Hvad det går at sende afsted? Det er Holland til 8.390.
Magnum, som sagt. 310. Søndergaard er den første, vi sender afsted i Bulloffen, Leo Holland, til 8.93. To Mortensen. Rykke lidt på placeringerne tilbage her i klassen, og så har vi altså Kim Mathimussen, der har meldt sin ankomst uden for konkurrence. Det er Kurt Aargaard, vi sender afsted. T8-390, New Holland. Så er det kun op til Katrine Vestergaard, om der skal flyttes lidt på placeringerne. Katrine Vestergaard, sidste deltager, der kan være med om pokalerne. Jordæer 79-30.
Ja, det er spændende, om det rækker til en tredje plads, der skal hun. Med de tunge drenge, 81 meter og 10 centimeter.